Hejsa, du er kommet med på min Airdyne, min cykel med håndtag. I dag på den her podcast, som vi skal snakke om meditation og det her med at finde ro og tilstedeværelse. Det her det er en introduktion til en længere podcast om meditation og arbejdet med at bruge mindfulness. Og hvad for nogle strukturer, hvad for nogle ting, du skal have med i en, i en meditationspraksis, hvis det er, når du gerne vil i gang med den, og hvordan du stille og roligt bygger den op og får det fulde ud af din træning. Og så kommer vi til at snakke lidt om, hvordan vi kommer sådan noget som udholdenhedstræning og gør det til en meditation eller mindfulness øvelse. Det er langt sværere at gøre med styrketræning, men derfor siger jeg ikke, det kan lade sig gøre. Jeg har bare ikke fundet en metode at gøre det endnu. Men jeg vil sige tak, fordi at du lyttede med. Jeg sætter sindssygt stor pris på, at du bruger tiden på at lytte på de her. Og håber, at det giver dig en masse gode ting og sager. I dag skal vi snakke om sagt meditation. Og hvis du kan bruge det her til noget, må du selvfølgelig gerne, vil jeg rigtig gerne bede dig om at like og dele dem ud til dem, du synes, der har brug for det. Jeg sidder her på min Airdyne og skal snakke lidt om meditation. Jeg selv mediterer eller laver en eller anden form for mindfulness, vejrtrækningsøvelse hver morgen og hver aften. Aftendelen er den, der er nyest, har kørt 3 eller 4 måneder fast, hvor jeg faktisk ikke har misset den. Det har været sindssygt fedt og gjort en rigtig stor forskel til min søvn. Snak om søvn, så arbejder jeg på at lave en podcast om søvn, som kommer i næste uge. Så se frem til den. Og videoen er sådan lidt kedelig i dag, for jeg sidder bare her på Airdyne, men kom måske til at lave lidt med fingrene ind imellem. Men i hvert fald, så er der også video på den, og den finder du på Crodeo online, online.crodeo.dk, eller gå til crodeo.dk, så skulle jeg gerne have lavet det sådan, så du bliver sendt over til online-delen, og der siger du /blog, eller trykker på knappen blog. Og derinde ligger jeg alle de her op. Og i dag kommer den til at hedde /søvn. Søvn intro i et ord. Så finder du den der. Men i dag skal vi søvn intro. Det var fordi jeg snakkede den der om søvn. Meditationsintroduktion. Søvnen, det er først i næste uge. Sorry. Vi skal snakke om meditation og hvordan man kommer i gang med det og får det startet, så det ikke bliver den her stress. For rigtig mange af dem jeg arbejder med, de får besked på, de skal meditere. Det er sundt, vi læser det mange steder. Alle de store, de smarte, de gør det. Det vil vi rigtig gerne gøre. Og derfor så skal vi i gang med det. Og der er de fleste starter på meditation, så får de at vide, at de skal være stille, og der skal være ro. Men der kommer bare hele tiden tanker flyvende ind fra højre. Jeg kan slet ikke få det til at virke. Bliver irriteret. Alle os type A personer, der gerne vil frem og have noget til at ske. Og måske også alle dem, der er meget matematisk drevet. 2 plus 2 er 4. Bliver man sgu lidt irriteret over, man ikke bare kan få tankestrømmen til at stoppe. Så hvad skal der til, for at vi får den her meditationspraksis til at virke? Der er mange former for meditation. I dag kommer jeg til at snakke om 2. Vejrtrækning og visualiseringsmeditation. Og vejrtrækning, meditation er ligesom meget en mindfulness-praksis, hvor vi er til stede og lytter til, hvad der er. Og hele tiden bringer os tilbage til vejrtrækningen. Men
For at få det her til at virke, den ene eller den anden, så skal vi have det her, de komponenter bygget op. Den første komponent er, at vi skal give slip på stressen for dagen. Og stressen for dagen, stressen i livet, er der også, når du står op om morgenen. Men giv slip på det, der er at være. Og der er det sindssygt frustrerende, hvis man bare skal sidde i ro og lege munk i kappe og bare gøre det fra det ene minut til det andet. Så der skal vi bruge, jeg bruger oftest vejrtrækningen til at give slip på stresset. Det næste komponent, som der er ekstremt mange, der hænger her i lang tid og ikke kommer videre og får meditationen til at virke, det er nemlig det her med at holde fokus på noget bestemt. Det er derfor mange af de østen traditioner og indiske traditioner bruger et mantra eller malerperler til at sidde og tælle henover eller bevæge sig henover. Men det her med at holde koncentrationen, og det er faktisk sværere end det lige lyder, men det giver sindssygt godt tilbage, når meditationen, når koncentrationen, den holder i meditationen. Så vi skal lære at holde den her koncentration. Det kan godt være i det første tit, når jeg arbejder med kunder, så er det med mine klienter, er det tit helt op imod 6 uger, men mellem 2 og 3 uger, hvor vi ikke flytter længere end gå med stressen og hold fokus, når vi skal holde den her stillhed. Og det kommer så også til den her, jeg snakkede om før, at gøre det i udholdenhedstræning, cardio, øje med. Det kommer vi tilbage efter. Men lad os prøve at tage et eksempel. Når jeg starter med klienter, så beder jeg dem oftest om at starte med at bruge vejrtrækningen til at koble af. Og de første gange du mediterer, bruger jeg rigtig oftest vejrtrækning til at holde fokus. Så det jeg bruger, og det jeg vil råde dig til at bruge, og det der er dagens guide, det er at bruge boksvejrtrækning. Og jeg kommer til at ligge på Rodeo bloggen under meditationsintro. Der ligger en guide, som den her nok lige nu ser ud, som den bliver lidt længere end bare en intro. Men i hvert fald meditation, et ord intro, der ligger nogle lydfiler, du kan hente med forskellige stater af det, jeg snakker om i dag. Og der ligger jeg en guided meditation ind, baseret på boksvejrtrækning, som er den, vi gennemgår nu. Boksvejrtrækning er den her, hvis du ser videoen. Så starter jeg i nederste venstre hjørne. Kører op, mens jeg trækker vejret ind. Kører på tværs mod højre, mens jeg holder og puster ud på vejen ned. Og så holder jeg på tværs tilbage til start igen. Så i den her boksvejrtrækning, den jeg kommer til at køre, den kommer til at være en tælling på 5. Så 5 vejrtrækning ind, 5 hold på toppen, 5 vejrtrækning ud, nedad, og 5 hold uden luft i lungerne. Det er den kasse, den boks, vi kører. Så i den første af de her, den første jeg lægger ind, den er kun 5 minutter lang. Og der er dit fokus i det første minut af de 5 minutter. Bare giv slip. Brug vejrtrækningen, lyt til vejrtrækningen, mærk din krop, hvor du er henne. Mærk hvor luften kommer ind, hvor den kommer ud, hvor du selv kan mærke den. Nogle mennesker er det i næsen, nogle mennesker er det nede i maven, men bare det der er vigtigt, det er, at du bruger hele diafragma, altså dit mellemgulv, til at trække vejret. Så rigtig gerne sæt dine hænder lige under ribbenene, og så træk vejret ind gennem næsen, og ud gennem næsen. Ind gennem næsen, og ud gennem næsen. Og så starter du, tæller du 5 ind, 2, 3, 4, 5, og holder, 1, 2, 3, 4, 5, og puste ud, 1, 2, 3, 4, 5, og holder, 1, 2, 3, 4, 5, og den kører du så i det første minut, hvor du bare lytter efter, og mærker efter din krop.
hvor du ligesom, specielt når du gør det her om morgenen, du kan også gøre det med på dagen, du kan også gøre det om aftenen, men lad os tage den her morgenmeditation på kun 5 minutter. Så starter du ud med det første minut, ligesom bare giver slip. Find ind i din krop. Og når du har gjort det i 1 minut, altså kassevejrtrækning i et helt minut, så skifter du fortsat til kassen. Men nu begynder vi at skifte over til komponent nummer 2 i vores meditation, som er fokus. Og derfor så begynder vi nu at visualisere boksen. Vi maler boksen fra nederste hjørne. Venstre hjørne, så trækker vi vejret ind. Det giver vi en farve. Så holder vi vejret på toppen og giver en farve. Og tegner igen på vejen ned, mens vi puster ud. Giver det en tredje farve. Og så holder vi vejret igen uden luft i lungerne. Tilbage til start. Vi giver en fjerde farve. Og det gør du i det første minut. Og hvis der så du føler, at farve ikke er det rigtige for dig, så kan du sagtens visualisere billeder. For mig er den her boks en bjergkæde, så jeg kommer op af bjergkæden på min indånding, står på toppen, kigger ind over hele bjergkæden med luft i lungerne, helt op på toppen, og så puster ud, mens jeg kører på ski eller kommer ned over bjerget, en flot sne, og så holder jeg hen ad bunden, hvor jeg kigger op og ser mit super flotte skispor i den fine pudder. Det billede bliver ved med at køre rundt i stedet for farve. Det kan være, at det er en tropeø for dig. Hvad der er for dig i det her. Det skaber en ekstrem ro for mig, og at den her fokus og et meget positivt billede for mig. Den her kasse. Men det gør du så. Et minut, og hvis der kommer billeder ind, så lader du dem ind. Men i hvert fald, første minut giver vi slip, og de næste 2 minutter, rigtig gerne farve eller billeder. Start med farve, den er nemmere og håndgribelig, og hvis der så over dagene kommer mere, så bliver du ved med det. Det vil sige, at ud af de 5 minutter har vi nu brugt 3. Og hvis du føler, at det er svært at holde fokus, så bliver du ved med at øge til det. I alt er gået 4 minutter. Fordi det vigtigste er, at du lærer at holde den her fokus. Og efterhånden, som du siger, okay, jeg kan holde det her fokus, uden der kommer alt muligt farne ind fra højre og venstre. Så går du ind og siger, okay, det sidste minut, jeg har brugt nu 1 minut på afstresse, 3 minutter på fokus, og det sidste minut, der giver jeg slip. Og så sætter jeg mig bare hen. Stadig laver tællingen på boksen. Lytter til den lyd, den musik, jeg giver dig med. Hvor du stille og roligt bare er i musikken. Lytter. Og når, og ikke hvis, når der kommer tanker ind, så giver du bare slip på dem. Og hvis den her del, hvor du giver slip i det sidste minut, er for meget, så, som jeg sagde før, så kan det sagtens gå helt fra 3 til 6 uger, hvor du kun holder afstress og fokus på kassen, fordi du ikke mentalt er klar til at skabe den her meditationspraksis inde i dit hoved. Og det der målet med, vi har lært at holde fokus, og vi skal have det sidste med, det er, at vi skal lære at finde mere afstand imellem tankerne. Det har hjulpet mig ekstremt meget at lære den her måde at se tingene på, at vi skal have så meget plads imellem tankerne som overhovedet muligt. Så vi skal, jeg sætter lige tempoet ned, for jeg proster lidt. Vi skal have så meget plads imellem tankerne som muligt. Det er det, meditation handler om. At vi får mere og mere plads, hvor hovedet ikke hele tiden bare kører brrrr. Monkey brain, abehjernen, der bare hele tiden sender nye ting. Dit frontale cortex, dit praktiske, den nyeste del af vores udvikling af hjernen. Frontale cortex, her hvor vi tænker alle vores fornuftige, menneskelige, kloge tanker flytter os fremad hele tiden. Og det der for de fleste af os aldrig slapper af. Så desto mere afstand vi kan skabe imellem tankerne herop, desto mere fokus, desto mere klarhed, desto mere overskud,
og desto mere energi vil du få at have og give af i din hverdag. Og det er det, der er målet med at skabe det her. Og når vi har et større billede her, så vil du også kunne tænke hurtigere inde bagved. Så når børnene råber, tingene går i skidt på arbejde, så kan du nå at reflektere over dem, inden du svarer. Du kan nå at vende tingene flere gange, fordi der er en ro og en stillhed, som du kan bruge til at hjælpe dig selv, din familie og rigtig mange andre. Så prøv lige at arbejde lidt med de her boksværtrækninger om morgenen i 5 minutter. Jeg lægger en 5'er og en 10'er ind. Og hvis du allerede er rigtig, rigtig godt kørende, når du kommer i gang, så må du rigtig gerne skrive til mig. Så vil jeg gerne lave med musik, med de her ting, du kan bruge til at flytte din hverdag fremad. Hvis 5 er for svær, så vil jeg også gerne hjælpe dig med noget andet. Så ind på Facebook, skriv til mig, Kenneth Rix, personligt, eller du kan også skrive til Crodeo, som er mit firma på Facebook. Husk at like siden også, det er du meget velkommen til. Både jeg og Crodeo er også på, Crodeo hedder ikke Crodeo mere på Instagram, det hedder GoPast Systems. Der kan du også skrive til mig. Sidespring. Vi har så det her lagt ind. Du prøver at køre det her i 3-6 uger, hvor du får det her til at fungere. Det er basis vejrtrækningsøvelse, hvor vi simpelthen bare begynder at bruge vejrtrækningen, kassevejrtrækningen, til at slappe af. Fantastisk, fantastisk simpel metode, som virker. Men så snakkede jeg om, vi skulle have den her meditationstræning med ind. Og der er udholdenhedstræning, løbetræning, cykeltræning, altså ensformigt, grænsende til kedeligt, virkelig, virkelig godt. Hvor du kan tælle og fokusere på skridt, stavtag, rotationer i pedalen, bare ud derudaf. Det kan også være svømmetag. Svømmetag virker ekstremt godt, fordi vi får den her stilhed fra at have hovedet under vand. Men udholdenhedstræning som hovedregel, jeg er sikker på, hvis man kan danse og sådan noget, så vil det sikkert også være rigtig, rigtig godt. Jeg er ikke så skarp i musik, og jeg er slet ikke til at danse, så derfor kan jeg ikke udtale mig om det. Men start din træning med roligt og langsomt, ren nasal vejrtrækning. Som løber eller langrensløber, så brug din skridt som løber eller din stavtag som som skiløber, langrensløber, fokus. Det vil altså sige, når vi løber, så løber vi derudad, men jeg siger, jeg tæller 3 til 4 skridt på vejen ind og 4 til 5 skridt på vejen ud. Så igen, vi flytter fokus fra alle ting omkring os, men vi flytter det ind til vores træning. Korrekt, ordentlig løbestil, hvor vi lander midtfods og ruller henover, ikke høvler hælen i, fordi vi gerne vil have rullet henover og skabe så lidt modstand som muligt i vores løb og i vores krop. Så vi løber derudad stille og roligt og kontrolleret med fokus på en længere udånding end indånding. Og der skal, af min erfaring, oftest gerne 1. noget erfaring, 2. Noget tid. Og der er 2 tider, vi skal have med. 1. Det her begynder faktisk rigtigt at virke på den anden side af 20-25 minutter. For mig ligger det omkring 22 minutter. Så har jeg fundet ind i den her, min krop er ved at være rigtig varm. Hvis jeg ikke har lavet yoga opvarmning, så kommer den en lille smule før. Men det er der ikke så mange af os, der er så gode til. Så derfor så siger vi løb. Når vi alle sammen skal ud af døren, så glemmer vi opvarmning, for vi løber bare en tur. Men det her med at løbe stille og roligt, og så hold fokus, hold fokus, hold fokus. Fordi igen, så er vi tilbage til boksen. Vi afstresser med opvarmningen, vi kommer i gang. Og så har vi fokus på vores skridt. Vi bevæger os derudad. Og det her fungerer lige så fint som recovery træning, fordi så længe det er rent nasalt og en længere udånding end indånding, så har vi en ro indeni. Fordi at vi skaber, vi er mere i det parasympatikus,
altså dit rest and digest, her hvor vi restituerer og genopbygger, kroppen kan finde ud af at bruge den energi, der er i maven i kosten. Vi lukker ikke af og gør klar til en kamp, fordi vi er åbne og bevæger os fremad på den rigtige måde. Og som sagt skulle det her kun være en intro, fordi jeg vil rigtig gerne lave noget dybere, og er i gang med at lave en gratis lille kursus, hvor jeg tager mange af de ting, jeg snakker om her i podcasten, og så laver små kursusdele, der ligger inde i det her kursusprogram. Det kommer lidt længere hen ad vejen, som I kan være med i. Men husk at like og del det her, og kom over forbi Krodeo hjemmesiden, / meditationsintro. Så ligger der her de her downloads, jeg har snakket om, og lidt guides og lidt hjælp til, hvordan du kommer i gang med meditation. Så hop derover forbi, og så håber jeg, at du kunne bruge den her til noget, da jeg nu sad og fik varmet godt igennem til min stimuleringstræning, mens jeg snakkede med dig. Og så husk, at der ligger videoer på bloggen, og de ligger også på YouTube af mig, der bare sidder her og cykler derudad, og at den her er tilgængelig både på iTunes, Spotify og de steder, du normalt henter HR. Det har jeg i hvert fald prøvet at sætte op sådan. Ha' en rigtig, rigtig dejlig dag. Og igen, skriv, hvis du gerne vil have noget uddybende, eller nogle emner, jeg ikke har været ind over, som du tænker, det kunne være meget spændende, eller det ved han noget om, eller det ved jeg slet ikke noget om, så skal jeg undersøge det, eller sige nej tak, det her det er ikke min spidskompetence. Jeg slutter bare derudad her en rigtig, rigtig god dag, hvor end du nu lytter på det her. Hej!